her vil jeg lige vise jer, hvordan man kan lave en nem opsætning selv. Jeg starter lige med at tupere. Tager nogle få totter om foran til hovedet. Sådan cirka lige 3 i den lille side, og måske lige 4 i den anden side. Så snor jeg dem, så jeg tager den ene tot og dækker den anden over. I den tot, jeg har hængende, tager jeg den næste tot med. Så har jeg de 2 totter. Dem samler jeg i en elastik her. Man kan også gøre det, hvor man bare tager en tot. Det behøver ikke at være snoet. Man kan også lave en fletning. Det kan man gøre lidt, som man har lyst til. Så har vi den her hængende. Så tager jeg lige de nederste og lige tuperer det meget let hele vejen ud. Det samler jeg med hænderne og ligesom ruller det ind. Og så ruller jeg det ned i den her, så det kommer ind under elastikken eller under sin snoning. Og med de almindelige hårnåle sætter jeg lige ind her i siderne, hvor jeg har lagt ned, og det hår, der ligger ind til hovedbunden. Nu er den allerede sådan rimelig fæstnet. Så kan man tage de usynlige hårnåle og begynde at gøre lidt, som man synes, at den skal give den form, den skal have.